Her er en løve. En løve. Velkommen til min verden. Vidste du godt, at folk kalder mig for dyrenes konge? Ja, det er meget passende. Løven er kendt for sin flotte, store pels om hovedet. Det hedder en manke. Men hunløven har ikke nogen manke. Det gør altså ikke mig noget. Så slipper jeg for alt det der filtrede hår, så det er fint. Løver bor i Afrika. Der bor også en lille smule i Asien, men de fleste bor i Afrika her på savannen. Vil du gerne høre løven brøle? Løven har det højeste brøl af alle de store katte i kattefamilien. Når den brøler, kan det høres 5 kilometer væk. Løver er et rovdyr, så den spiser andre dyr. På min menu står der kød øverst. En kongemenu, mums. Jeg er ligeglad med alt det, de snakker om. Min menu er kødmenu, og dermed basta. Når løverne skal jage og fange deres mad, så er det faktisk mest hunderne, der jager. Fordi hannen har den kæmpe store manke, så bliver dens krop alt for varm, hvis den løber for meget. Så derfor er det mest hunderne, der jager. Og nu skal du se den fange noget. Åh, så du det? Den hoppede lige op og fangede griben. Vil du ikke gerne lige se det en gang mere? Det så altså ret sejt ud. Synes du ikke det? Kan du se, hvad det er for et dyr, løverne spiser her? Stribet flæsk. Jeg tror, det er en zebra, de spiser. Tror du også det? Se nu den helt rød rundt omkring munden af blod, efter at have spist en masse. Udover at være konge, er jeg også mester i at få tungen til at røre næsen. Kan du måske gøre det? Må jeg lige se? Hemmeligheden er, at man kaster tungen op. Nu synes jeg, du skal prøve. Løven bruger også tungen til at drikke vand. Og når man drikker vand, så skal man også tisse. Løven bruger også tisset til at afmærke territorie, altså til at sige, her bor jeg. Det var godt. Jeg skulle tisse så meget, at det var lige ved at komme ud af øjnene. Når hannen og hunden gerne vil have små løveunger, så skal de parre sig, og så parer de sig mange gange hver dag, 20 eller 40 gange om dagen. Men det tager så heller ikke så lang tid. Men se lige sådan en sød løveunge, de har fået nu. Små løveunger er meget legesyge. Mor, jeg vil killes. Mosle! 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 Kom nu! Mor, jeg keder mig. Men du må selv finde på noget. Jamen, det kan jeg ikke. Mor! Så må du kede dig. Det er sundt at kede sig. Så må du godt nok være sund, mor. Jeg vil det. Ridetur, nu! Jeg vil have kobøjder. Indianer! Jeg er lidt træt, skat.
altså også bare fordi de stod op klokken 5 i morges. Alt før 6:30, det skulle være forbudt. Det er altså din tur nu. Nu har jeg haft dem i flere timer. Ja, jeg kommer nu. Så, afsted med dig. Kom nu. Ja. Yeah, farmen! Vi skal mosle! Vi kan lege fangelej, far! Skal vi lege fangelej? Eller hvad med pudekamp? Det bliver en lang dag. Faktisk så hviler løver næsten hele dagen. De er kun oppe og går omkring 2 timer om dagen, og ellers ligger de bare og hviler og daser. Det er hårdt at være moderne far. Løverne får lige lov at hvile lidt, for så skal du lige hjælpe mig med noget. Her er 3 katte. Kan du finde den største? Det er rigtigt. Det er tigeren, der er den største af alle katte i kattefamilien. Kan du nu finde den næststørste? Det er rigtigt. Løven er den næststørste efter tigeren. Nu skal du finde den mindste kat. Det er rigtigt. Den var lidt nem. Men det er sådan en kat, som man kan have som kæledyr. Men alle sammen er en del af kattefamilien. Løverne slikker deres pels for at holde sig rene. De kan også godt finde på at slikke hinandens pels. Og de slikker især hinanden i nakken. Men den kan selvfølgelig også være lidt svær at nå selv, ikke også? Løver er meget sociale. Altså de kan godt lide at være sammen. Og det er lidt særligt for løverne. For mange af de andre katte i kattefamilien, de kan bedst lide at være alene. I en løveflok er der flest hunner og unger. Når hannerne bliver store, så bliver de smidt ud af gruppen og skal finde en ny flok at være en del af. Ej, se, nu bliver løveungen også træt. Tror du, moren og faren kan få lov at sove lidt så? Endelig. Det tog godt nok lang tid at køre en træt i dag. Jeg trænger også til en lur. Vildt meget, faktisk. Jeg smider mig bare ikke græsset her. De vågner vel også i morgen igen. Her er en zebra. En zebra! Halløj, nu kommer der fart på. Ja, for jeg har striber. Fartstriber. Jeg tror næsten ikke, du kan følge med. Pjom, pjom, pjom! En zebra er kendt for sin flotte, stribede pels. Den har striber hele vejen ned ad kroppen. På halsen. På maven. Helt om på numsen. Og rundt om øjnene. Den har også striber på manen. Det er dens hår. Så den har striber over det hele. Men ikke på mulen. Den er bare sort. Mulen, det er det der bløde noget rundt om munden og næsen. Skal jeg lige vende mig rundt, så du kan se det her stribede vidunder fra alle sider? Har man set mage, hva? Prøv lige at se mig også. Jeg er faktisk også lidt flot og stribet. Ja, men ikke lige så stribet som mig. Zebraerne bor langt væk fra Danmark. De bor i Afrika, her ude på savannen. De er et flokdyr, så de lever sammen i store grupper. Det kan være rigtig svært at se forskel, for de ser jo alle sammen ens ud. Men faktisk så er deres striber lige så forskellige som menneskers fingeraftryk. Det her, det er et fingeraftryk. Kan du se, at det ligner lidt zebrastriber? Det kommer fra fingeren, som du kan se her helt tæt på. Og du kan også lave dit eget fingeraftryk. Det er lige. Jeg vil også prøve. Er det ikke sjovt at tænke på?
at på vores fingre har vi en slags zebrastriber. Se den. Min har lidt. Min har striber der. Der er ikke to mennesker på hele jordkloden, der har de samme fingeraftryk. De er alle sammen forskellige. Hov, nu bliver det vist mere et håndaftryk. Mæsa! Så zebraernes striber er altså lige så forskellige som vores fingeraftryk. Men når nu man bor så tæt sammen, så kan man altså godt komme op og skændes nogle gange. Ej, det kan godt være, at vi er et flokdyr, men du behøver ikke stå så tæt på. Pæl af dit stribede æsel. Ej, ej, ikke bid mit lår. Sidste gang du gjorde det, fik jeg et kæmpe blåt mærke. Ej, nu følger du bare efter mig. Hold op, du tramper rundt i min intimsfære. Kom væk. Jeg skal bide striberne af dig. Jeg tror du kan gemme dig herom bagved? Nej, jeg kommer efter dig. Sådan der. Jeg skal lære dig, hvem der har de største og flotteste striber, skal jeg. Ja. Her er tre dyr, der også har striber. Kan du finde okapien? Den har kun striber på benene. Det er rigtigt. Der var okapien. Kan du nu finde lemuren? Den har striber på halen. Ja, det var lemuren. Kan du nu finde tapirungen? Den har striber på hele kroppen. Tapirungen har kun striber, mens den er lille. Jeg synes altså, den er ret sød. Synes du ikke det? Zebraungerne drikker mælk hos moren. Det smager dejligt, mor. Tak for mad. Når zebraungen er et par uger gammel, så begynder den også at græsse. Zebraer er nemlig planteædere, så de spiser græs, små kviste og nogle gange knopper på træerne. Du er så sød, mor. Nå, du er også sød, men løb nu ud og leg. Du trænger til at brænde noget krudt af. Okay. Jubidi, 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 jubidi. Juhu, særlig mig, hvor hurtig jeg er. Halligong, halligong, halligong. Skal jeg fortælle dig, hvad der er det eneste, der er træls ved at være en zebra? Ja, der er selvfølgelig lige det der med at blive spist af en krokodille. Det er altså ret træls. Men ud over det, så er det insekter, der bider og kravler og klør. Men heldigvis har jeg min hale, så dasker jeg dem lige ind på sengadusen. Det er faktisk rigtig smart at have en hale. Den kan nemlig vifte fluerne væk. Jeg vil blive sindssyg af de længdige fluer, og min hale kan ikke nå. Jeg må finde på noget helt andet. Jeg prøver lige at se, om jeg kan mase dem i stedet for. Hey, jeg tror det virkede. Hey gutter, jeg har fået en god idé. Skal I ikke være med, I to? Det er sygt dejligt. Okay, vi kommer nu. En gammel krop. Ja, det er godt nok dejligt. Man kan ligefrem mærke, hvordan de popper om på ryggen. Og nu kommer jeg aldrig op herfra. Så er det problem løst.
Ja, og når nu jeg lige står og tænker over det, så er det godt nok dejligt at være en zebra. Oh yeah, dejligt. Oh yeah. Her er en strus. En strus. Kuk, kuk. Hej, hej. Her var jeg lige. Strussen er verdens største fugl. Den har vinger, men den kan ikke flyve. Ej, hvor er det strengt, vi skal snakke om det. Vi har så mange andre kvaliteter. For eksempel vores smukke næb. Hov, har I set? Der sidder et barn derude. Hvad tror I, den vil? Kan den have et kys? Skal du have en mere? Ej, nu får du altså ikke flere. Ej, sker der noget luser herovre? Er det et barn? Sådan en har jeg aldrig set før. Hvad hedder du? Nå, du er godt nok sød, hva? Synes du også, jeg er sød? Strusse bor i Afrika. De lever her på sådan en åben savanne. Sådan en, som du kan se her. Det er meget nemt at se forskel på hannerne og hunnerne. Hannerne er dem med sorte og hvide fjer, og hunnerne har brune fjer. En strus spiser græs og blade, men også små insekter og små dyr. Amel, nam, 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 nim, num, nam, nam, hihi, am, nam, nam. Men vil du høre noget andet, der er lidt mærkeligt, den også spiser? Nogle gange spiser den sten. Jeg har hørt, at man skal spise varieret, så det gør jeg. En sten om dagen holder lægen fra døren. Ja. Stenene hjælper strussen nede i maven med at fordøje maden. Altså at de store plantestykker, den spiser, bliver slået i stykker. Og så drikker de vand. Og op med halsen, så vandet kan komme ned. Og ned igen. Øha! Der er så langt ned til det vandhul. Man skal gå og gå og gå. Bare fordi man ikke kan flyve. Og de andre fugle fører sig frem. Og jeg får bare ondt i tæerne. Strussen har to tæer på hver ben. Den ene tå er større end den anden og har en klo på. Hvis en strus bliver sur på en, så kan den virkelig spare kort. Og så kan den løbe rigtig stærkt. Prøv at se her. Var en god løbetur. Men nu har jeg fuldstændig glemt, hvad jeg skulle nu. Vil du høre noget, der er lidt pudsigt? Altså sådan lidt underligt? Strussens øjne er lige så store som golfbolde. Øjnene er så store, at der ikke er særlig meget plads til dens hjerne. Så den er kun lige så stor som en valnød. Så øjnene er større end hjernen. Jeg er bare lige lidt i tvivl, når du siger sådan noget der. Siger du, at jeg ikke er særlig klog? Men nu når jeg har dig, kan du ikke lige tage den bussemand, der sidder i næbet der,
Jeg kan ikke nå den med mine tæer. Se, strussen laver en parringsdans. Det er fordi, den gerne vil parre sig med en hund og lave strusseunger. Halløj! Charme, selvtillid og lækre fjer. Og så skal man vise alt, hvad man kan. Og jeg danser heldigvis formidabelt. Det ser ikke rigtigt ud til, at hunden gider parre sig med den. Kom nu, du ved ikke, hvad du går glip af. Jo, dansen virker vist. Nu går hunden nærmere og fortæller ham, at hun gerne vil parre sig. Yes, det virkede. Og nu kommer jeg. Og vent. Og nu er jeg klar. Er du klar? Så sætter jeg mig lige ovenpå dig her. Hanen fortsætter sin dans oven på hunden. Det er min erfaring, at det bliver meget bedre, når man bliver ved med at danse. Så nu får hun en dans, hun aldrig glemmer. Ja, men du er meget dygtig. Så flot. Øj, hvor er det godt, jeg har fundet noget at bruge de her vinger til, når jeg nu ikke kan flyve. Sådan. Velbekomme. Se lige. Det er strusseæg, og de er kæmpestore. Når han og hunden har parret sig, så kan der komme strusseunger ud af æggene. Prøv lige at se, hvor stort det er. Det er cirka 20 gange større end et hønseæg. Hunden samler æggene og lægger sig på dem og ruer på dem. Og efter cirka 40 dage, så kommer der strusseunger. Hey, jeg glæder mig til at blive voksen og flyve op i himlen og se det hele. Hey, du er en strus. Vi kan ikke flyve. Ej, øv. Her er en flodhest. Flodhest. En flodhest er et kæmpestort dyr. Den kan veje flere tusind kilo. Det er lige så meget som to biler. Flodheste bor i det sydlige Afrika. De bor i nærheden af søer og floder, for de elsker vand. De bruger faktisk næsten al deres tid på at ligge i vand. Det køler dem nemlig ned, for der er varmt i Afrika. Og så dykker vi. En flodhest er rigtig god til at bevæge sig i vand. Den kan gå og løbe på bunden. Ved du, hvad flodhesten den også kan? Nede på bunden af vandet. Den kan ligge og sove. Prøv at se, den her den sover. Den svømmer helt automatisk op og får lidt luft en gang imellem. Men den sover altså. Vil du høre flodhestens lyd? Prøv at høre her. Når en flodhest går op af vandet, så er det for at spise græs. Den spiser rigtig meget græs hver dag. Det her græs smager rigtig godt. Super kvalitet. Her er flodhestens numse. Når flodhesten skal lave lort, så spreder den det med halen.
Den bruger halen som sådan en vifte. Den vil gerne have, at lorten bliver spredt over det hele, sådan at andre kan lugte den. Halløj, det dufter godt her. Ej, lad lige være med det der. Men vil du ikke gerne have, at vi skulle lugte din lort? Jo, men der er ikke stykke snuden helt ind i mit numsehul. Nå, se, det er en lille babyflodhest. En flodhestemor føder én unge ad gangen, og hun passer godt på den, indtil den er stor. Nogle gange er en flodhest en lille smule lyserød i det. Det er fordi, den har noget, der kommer ud af huden på den, som faktisk er ligesom en slags solcreme. Er det ikke bare smart? Den har solcremen inde i kroppen, så behøver man ikke få det smurt på. Kan du finde den lyserøde flodhest? Ja, der var den. Den i midten. Den ved siden af er blå. Og den der er grå. Se, flodhesten har faktisk også lidt skæg. Og så har den en kæmpe stor mund. Tror du, den vil åbne munden og vise den? Kom nu. Åbn munden. Vi vil se den. Kom nu. Ja. Er det det her, du vil se? Jeg kan da også åbne munden. Skulle det være noget særligt? Vil I se det igen? Jeg forstår ikke, hvad vi laver, men se mig! Også mig! Hov! Jeg gider ikke det her mere. Flodhesten har nogle meget skarpe hjørnetænder. Den bruger dem ikke til at spise med, men kun til at slås med. Hvad tror du, jeg er bange for de mælketænder der, hva'? Din tænder er ikke meget større. Og desuden har du dårlig ånde. Du har da vist spist rådden græs. Når flodhestene har slåsset, så trænger de vist lige til at sove lidt. Det er så dejligt med en lur i solen. Jeg kan virkelig anbefale at få støtte under halen, når man sover. Jeg har jo også en temmelig kraftig underkæbe. Ja, det har du da ret i. Total yndlingssovestilling.